Jeg er ret sikker på, at de fleste de anså mig for at være skør. Det gjorde jeg også selv. Fordi jeg tænkte, det her det er galt. Man kan jo ikke få det sådan her ud af den blå luft, fordi det var jo det, jeg fik at vide hele tiden. At der var ingenting i vejen med mig jo. Netop fordi det er en lidelse, man ikke kan se, er der desværre en del, der mener, at whiplash bare er noget psykisk. Og mange whiplash-ramte møder derfor mistro forskellige steder i systemet. For eksempel hos læger, kommunen eller forsikringsselskaber. Et halvt år efter, der kom jeg til en psykolog. Så starter hun med at sige, skal vi ikke lige have fundet ud af, hvorfor det er, du har så ondt i den her venstre arm. Jeg siger, det ved jeg godt, hvorfor jeg har. Jamen, der kan jo godt være nogle følelser i forbindelse med ens forældre og sådan noget, der gør, at man kan få ondt i sin venstre arm. Så jeg ved godt, hvorfor jeg har ondt i min venstre arm. Jeg faldt. Jeg landede lige der. Lige nede på min skulder. Jeg ved godt, hvorfor jeg har ondt i venstre arm. Jeg blev meget provokeret af det der. Derudover var hun også meget sød, det var slet ikke det. Men det provokerede mig voldsomt, at den allerede der skulle køres over til noget psykisk. Prøv, jeg var faldet. Det var noget andet, hvis det var opstået ud af ingenting. Men jeg faldt rent faktisk. Så det var ikke sådan, man ikke havde noget at relatere det til. Hvis der er nogen, der opfatter whiplash-patienter som, at det er en psykisk sygdom, så er det jo fordi, de selv er dumme. Altså undskyld mig, men det er det. Det er en tilstand, en person er kommet i. Og måden at håndtere lige det at have en sygdom, det er jo klart, at det kommer til at ændre ens måde at være på. Og det, at man er træt, at man skal hvile sig, alle de der forskellige ting, det har jo ikke noget at gøre med en psykisk sygdom. Altså, det er jo forfærdeligt, at der er nogen, der skal udsættes for det. Man vil jo gerne psykiatrisere det meste. Og det synes jeg er et kæmpe stort problem. Fordi det er det jo ikke. Men der kommer en masse psykiske følger. Jo, men det gør det sgu ved alle, der mister deres arbejdsevne. Ikke? Altså, det er der ikke noget mærkeligt i. Jeg vil sige, at jeg er mest bekymret for dem, der ikke reagerer, fordi jeg tænker, hvis du overhovedet reagerer på at miste din arbejdsevne, så synes jeg, du har behov for hjælp. Men alle os andre, der er vant til at blive vurderet ud for det, fordi det er det, man bliver, de vil reagere på det. I dag er der jo meget snak om, at det også er noget psykisk. Men det er fuldstændig ulogisk for mig, at det skulle være psykisk. Det er helt hen i vejret. Vi kan jo alle sammen, os der har prøvet eller har et whiplash, vi kan jo mærke det. Vi kan jo mærke, at der er noget fuldstændig galt i kroppen. Og det sidder altså ikke mellem i ørerne, det sidder i nakken. Det er ikke at blive taget alvorligt. Det gør noget ved en. Det er en virkelig alvorlig sag, synes jeg. At man ikke stoler på, at når folk siger, de har det sådan og sådan, at andre så stoler på, at det er rigtigt. Jeg oplever mange, som møder mistro forskellige steder i systemet. Det kan være ved kommunen, ved læger, ved forsikringsselskaber. Simpelthen fordi det er en lidelse, man ikke kan se. Og der er desværre stadigvæk mange blandede holdninger til whiplash. Jeg er stødt på læger og lægefagligt personale, som i hvert fald i høj grad mener, at whiplash er psykisk. Det går den forkerte vej i forhold til anerkendelse af whiplash. Jeg oplever, at lægerne i større omfang ser det som i hvert fald delvis en psykisk lidelse. Jeg oplever også læger, der tager det alvorligt. Heldigvis, men der er mange læger, der ikke tager det alvorligt. Der er rigtig mange, der møder den, hvor de får at vide, det må være psykisk. Nu må det være psykisk, fordi nu har det varet i et halvt år. Så nu er det vist fordi, at du gerne vil være syg. Og altså, det er jo forfærdeligt, at der er nogen, der skal udsættes for det, men det er der mange, der bliver. Kom så! Inden jeg får at vide, at det er whiplash, der når jeg at få et regulært nervesambrud. Jeg føler ikke, at jeg bliver troet på. Jeg beder jo om at komme til en psykiater på et tidspunkt, fordi at, man mener, at jeg har funktionelle lidelser, eller label indifference. Og der står der faktisk i, at skånsom aktivering vil være en fordel, fordi jeg var begyndt at isolere mig. Det er der heller ikke så pokkers meget i, når ens arbejdsidentitet og alt muligt andet bliver rørt ved. Det kvitterer Aalborg Kommune med, at det er 20 timer ude på RCA. Det er skånsom aktivering. Der knækker filmen fuldstændig for mig, for jeg kan ikke få 5 timer til at fungere derhjemme. Altså, jeg føler, at jeg ligger i fosterstilling derhjemme. Jeg har voldsomt mange smerter. Det kan jeg simpelthen ikke. Og det bliver noget værre noget. Altså, det kommer slet ikke til at fungere.
Jeg er mange gange derude og vende, og så er jeg hjemme igen. Hej, smukke. Hej, Vense. Hej. Så. Hej, tusind. Problematikken, når du har fået et whiplash, det er jo, at du slår ikke til. Du kan ikke overskue dit liv. Og det eneste, vi ønsker, det er at passe vores ting. Passe vores arbejde, vores relationer, familie, børn, kone, mand, hvad vi nu har, hver og sport. Vi vil gerne opfylde de ting, vi normalt opfylder. Og det kan folk ikke mere. Og så når de presser sig for meget, og det bliver værre endnu, så har de den forvirring i hovedet, de slet ikke kan overskue det. Og så bliver man ked af det. Så kan man godt ende med at få en depression. Men det er ikke depressionen, der har ført til, at man fik ondt i nakken og ondt i hovedet og mistede overblikket. Det er en fysisk skade, der gør det. Vores spørgeskemaundersøgelse viser, at 43% har oplevet personer tæt på dem betragte dem som psykisk og ikke fysisk syge. Det er kun i få tilfælde de allernærmeste, der har den holdning, men oftere familie længere ude samt kolleger. Det vil sige, at dem, der ikke ser, hvordan den ramte dagligt kæmper med smerter og symptomer, har en større tendens til at betragte dem som psykisk syge. Altså, der gik jo 1,5 år, inden jeg får at vide, hvad det er, jeg fejler i mellemtiden. Der bliver der virkelig kørt på cyklen, at jeg er skør. Indtil jeg kom på smertecenteret, der mødte jeg forståelse. Det var faktisk første gang, hvor jeg kunne mærke, tror jeg på, hvad jeg siger? Nu har jeg bare aldrig. Altså, jeg kom sådan til at tude, fordi det var slet ikke, det har jeg ikke prøvet i 2,5 år. Der var ingen, der troede på, hvad jeg sagde. 57% af svarpersonerne i vores spørgeskemaundersøgelse har oplevet læger eller andre fagpersoner betragte dem som psykisk og ikke fysisk syge. Blandt læger udgør de praktiserende læger den største gruppe, der har betragtet den ramte som psykisk syg. Derefter kommer neurologer, mens de resterende svar er spredte i forhold til lægelige specialer. Hun støttede mig ikke. Hun ville ikke sende mig videre til nogle undersøgelser. Når hun skrev erklæringer, så lagde hun vægt på psykiske aspekter, og det kunne jeg ikke rigtig bruge sådan noget. Så jeg begyndte simpelthen at bede om at få udskrifter af det, hun sendte videre i systemet. Hvor jeg hørte at fra mange andre, at de faktisk var med til at lave, eller havde set det, der blev sendt videre, før det blev sendt videre, og haft mulighed for at ændre på det. Så blev det bare sendt afsted fra hendes hånd, og det passer mig mega dårligt, det hun skrev. Så det endte med, at jeg ringede rundt til nogle forskellige læger og spurgte, hvordan de så på whiplash. Fordi det var vigtigt for mig at få fat i en, der betragtede whiplash som skader, og ikke som noget, der foregik imellem ørerne. Jeg oplever en gang imellem, at læger ikke anerkender whiplash overhovedet. Eller komme med udtalelser, som i hvert fald gør, at jeg bliver bekymret, når jeg taler med mine klienter. Og jeg vil faktisk sige, at det er ikke sjældent, jeg anbefaler nogen at skifte læge. Egen læge er enormt vigtig i det her forløb, fordi det er egen læge, kommunen kontakter, når man er sygemeldt. Så hvis egen læge har den holdning, at man burde kunne arbejde på trods af de gener, man har, og skriver egen læge det til kommunen, så risikerer man, at kommunen retsmelder en. Så det er meget vigtigt, at man har en læge, der anerkender whiplash. Og det er derfor, jeg simpelthen direkte råder folk til at skifte læge, hvis de har en læge, der er meget skeptisk. Det er altid svært, fordi man er i en meget sårbar situation, når man har fået sådan en skade her. Man har det rigtig, rigtig dårligt, og man har mange smerter, og det sidste, man der har brug for, det er, at ens læge ikke tror på en. Men hvis man ligesom har overskud til at prøve at tage snakken mere sagligt med sin læge, så kan man jo altså også henvise til, at whiplash-diagnoser er anerkendt af Sundhedsstyrelsen. Det fremgår af Arbejdsskadestyrelsens men-tabel. Ankestyrelsen anerkender whiplash-skader. Altså hele det officielle lægesystem anerkender whiplash-skader. Det bliver man bare nødt til at huske og slå fast. Så den her gamle holdning med, at det bare er noget midaldrende kvinder, som ikke gider arbejde længere, de får, det er kun nogle dinosaurer af nogle læger, der siger det stadigvæk. Men de findes, desværre. Jeg tror simpelthen, de er magtesløse. Jeg tror ikke, de ved, hvad de skal stille op med de her. Og så er det hovedsageligt kvinder, der får whiplash og kvindelidelser. Og i tidens løb har der jo været tradition for, at man har psykiatriseret kvindelidelser. Det tror jeg også er et aspekt, man ikke kan se bort fra i den her forbindelse. Det er en reel oplevet skade mod kroppen.
Og ligesom alle andre skader mod kroppen, giver det anledning til symptomer. Og det er rigtigt, at man har ligesom omgået hele det her område med sådan meget forskellige holdninger. Og man kan godt overveje, hvorfor er der den her tegn til kronicitet? Hvorfor er det så svært at komme videre fra den? Og jeg mener, der er nok mange faktorer. Det er der altid i smertetilstanden. Der er aldrig kun det ene. Jeg har været udsat for den her påkørsel, og dermed så er der kun det ene problem. Folk, der bliver opereret, oplever samtidig, at de har kroniske smerter i deres operationsar. Det er fordi, jeg bliver opereret. Jamen, hvorfor er det så ikke alle de andre, der får det? Der er altså en betydelig variation mellem mennesker, hvordan vi reagerer på, de skader, vi oplever. Vi kan også opleve mennesker, der brækker nakken. De skal måske opereres. De skal måske gå med nogle store udstyr på hovedet og med veste og spændt fast i 3 måneder. Og når de så først har været igennem deres genoptræningsforløb, ja, så vender de tilbage, og lige så stille forsvinder smerterne. Der ville man ellers mene, den ville nok blive ved med at være der. Så det er klart, der er spekulationer over, hvad er det, der gør, at det her er så svært at komme af med. Men det, der ikke er tvivl om i mine øjne i hvert fald, det er, der er en skade, den har forvoldt en skade på noget væv, som har givet anledning til en smertedannelse. Som whiplash-skade kan du risikere at blive sendt til afdelingen for funktionelle lidelser i Aarhus. Her betragter man ikke whiplash-skader som forårsaget af trafikulykker eller andre whiplash-traumer, men i stedet som en psykiatrisk lidelse, eller det de kalder en funktionel lidelse. Det kan få store konsekvenser for en erstatningssag, hvis man bliver stemplet med en funktionel lidelse. Og det kan det, fordi det forsikringsselskabet ofte går ind og siger i de situationer, det er, at jamen, hvis det her det er noget psykisk, så skyldes det jo ikke ulykken. Og så skal de ikke betale erstatning. Vi skal faktisk helt tilbage til 1995 for at finde en af forklaringerne på, hvorfor man begyndte at betragte whiplash som en psykisk sygdom og ikke en fysisk skade. I 1995 lavede kanadiske forsikringsselskaber en international konference, der mundede ud i Quebec Task Force. Deres mål var at udbetale færre erstatningskroner for whiplash. Kun 3% af de mulige forskningsresultater blev medtaget i konklusionen, men alligevel blev Quebec Task Force en kendsgerning, som også Danmark blev tilsluttet. Heri står, at whiplash er en selvbegrænsende tilstand med midlertidig ubehag mere end en permanent skade. Whiplash blev med andre ord gjort kontroversiel på forsikringsselskabernes initiativ og på de skadedes bekostning. Selvom der bagefter var meget kritik af konklusionen, førte det ikke til ændringer, og Quebec Task Force eksisterer stadig den dag i dag. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at whiplash det er udelukkende. Det har man udelukkende, fordi man gerne vil have en erstatning. Men det er det værste sludder, jeg nogensinde har hørt, fordi en erstatning kan under ingen omstændigheder aldrig nogensinde erstatte et godt helbred. Aldrig. Om jeg så fik 47 milliarder, så ville jeg være fuldstændig ligeglad. Fuldstændig. Fordi jeg kunne ikke engang bruge dem, vel. Det, jeg kan bruge min erstatning til, for jeg har fået en erstatning, og det, jeg kan bruge den til i dag, det er at forsøge vores tilværelse. Forstået på den måde, at vi kan tilkøbe nogle flere ting. Vi kan tilkøbe flere hjælpemuligheder, og jeg har muligheder for at få behandlinger efter behov. Jeg får for eksempel akupunktur en gang om ugen. Det vil der være rigtig mange, hvis ikke de havde fået en erstatning, der ikke havde råd til. Jeg mistede 2 ejendomme, og så har jeg jo mistet mit gode helbred. Så har jeg mistet det meste af min familie. Så har jeg mistet min pensionsopsparing. For mig der var det min heste. Det er 10 år siden, jeg kom til skade, og jeg har ikke fået nogen erstatning endnu. Der er 4 forsikringer, der skulle dække mig, og de dækker mig ikke. Som det er lige nu. Og nu skal jeg så igennem retssag. Så går der et par år mere. Så er det gået 12 år for en simpel arbejdsskadesag. Og de anerkendte min skade faktisk. Min skulder og min arm og min ankel. Min nakke ville de ikke anerkende. Sjovt nok. Fordi det er den dyre del af det. Ikke? Og det, der irriterer mig lidt, det er, at man bliver betragtet, som om man har været beregnende. Man er bare ude på at snyde. Og jeg lige skal sige det, som det er. Hvis jeg havde været ude på at snyde, så er den her sag kørt fuldstændig
fuldstændig snor lige. Så havde jeg sørget for, at alle ting var i orden, hvis jeg havde været ude på det her i forvejen jo. Så har jeg jo ikke accepteret, at der har været så mange fejl. Det giver det sig selv. Men det føles fuldstændig som om, man bliver beskyldt for at lyve. Jeg har også oplevet hvor jeg, til en rådgiver på kommunen, hvor jeg siger mig gang, tror du, jeg lyver? Og så er der blevet meget stille. Så siger jeg, okay, jeg kan sige, jeg går over 20.000 i løn. Hold det op. Og så er det godt nok været en hård tur for dig. Det er altid den der med penge. Det er altid penge. Det reagerer folk på. Alt muligt andet, det er fuldstændig ligegyldigt. Men hvis man har mistet penge, det kan vi sgu alle sammen. Det ved vi alle sammen, hvad du vil sige. Jamen altså, jeg har jo fået faktisk 7 forskellige afgørelser fra Arbejdsskadestyrelsen eller AES, og så på Ankestyrelsen. Altså, det har jo været, der har været forskellige afgørelser. 7 forskellige slags. Jeg tror bare, at de har prøvet på at trække tiden i min sag. Og jeg tænker, hun opgiver nok på et tidspunkt. Det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. Jeg kan ikke garantere, at jeg vinder, når jeg kommer i retten, men det er da første gang, jeg får muligheden for at tale min egen sag i hvert fald. Lige om det, så dapper hun bare med. Hun vil ikke stå stille i dag.